Den. Ja, dig sgu. Er mig skæv? Nej. På mandag? Ja. Du har så 3 timer, hvis I går ned til Amanda. Må jeg ikke få noget, Patrick? Jeg er ikke sur på dig. Må jeg få noget? Hvor var han henne? Hvor var du henne? Nej, jeg er sendt først. Hvor var du henne? Din tur. Du sagde, du gik hjem, jo. Jeg sagde bare gik. Nå. Patrick! Ja, og... Staves det med C eller K eller KK? Det er som at se. Det staves med CK. Men er det kun C? Nej. KK. B-A-T-R-I-C-K. Så er det Okay, så... Hvem er det? Nå! Nej, hvem? Ej, min sko. Nej. Ikke din tur, vel? Jeg kan varme. Ej, jeg har varme den. Må jeg ikke få noget? Den der cigaretter, den. Du sagde, det var grimt at sige cigaretter. Nu giver du det til. Gå væk med det der, Amanda. Ej, hvem det? Må jeg ikke få det til mig bagefter? Er det ikke sjovt, at du kan få en smøg? Jeg er syg, jeg har ikke noget. Er du Markin? Er det ikke så sagt, at du ikke kan få noget? Okay, ja. Nej, det er jo ikke koldt, vel? Det er bare... Nej, gå væk. Du må ikke finde Ej, gå væk. Ej, den film. Ej, gå væk. Du skulle have lavet det. Gå væk. Nej, gå væk. Eller du skal ikke filme, Kom du ud. skal bare gå ind på lys. Nej, gå væk. Gå væk. Nå, hvor er det så? Gå nu væk. Gå væk. Gå væk. Ej, altså. Eller giv mig nu den mobil med. Nej, den filmer. Ej, gå væk. Gå nu væk. seriøst, men nu. Ej, altså. Gå nu væk. Gå nu væk. Nej. Ej, Killer. Jeg gik ikke. Hvad laver I? Så slip. Killer. Gå nu væk. Det er slet ikke det, der er meningen med det hele. Det kan da godt. Det tager jeg for mig det. Au. Det er håber mig. Nej, det siger Nej, det larmer. Man kan ikke se jer. Det går i krampe, mand. Jo, man kan se, at man er så. Hvorfor at se jer? Far? Jeg vil ikke være med at slukke dit lys. Nej. Bare sådan lidt. Det er irriterende. Har I nogensinde hørt, hvordan Sten lyder? Nej, slet Jeg ikke. ved, hvad min far hedder. Han hedder også Sten. Mødte han Stig? Han hedder Sten. Så mødte han Stig. Skal du grine? Hvem griner? Kan du gå i lys på mig? Dig? Nå, nej. Hvem? Ligger du godt? Ja, faktisk. Stakkels, det er jo meget fint. Hende herovre. Prøv det. Tenderet er du i hvert fald. Hvem er det? Ja, derovre, Amanda derovre. Nej, hvor det lugter. Adder, bader. Ej, stå op med min ben går i kramper, mand. Det er ben. CK. Hvad siger Ej, støj, det var jeg med min ben går i krampe. Au. Ej, nu ligger jeg meget Ej, ud. mit ben. Nej, nu ligger du. Ej, se nu, jeg er beskidt også. Ej, seriøst. Det var ikke rigtigt. Det væltede heller ikke. Prøv lige rundt om den her høje kom ind igen. Patrick, jeg har ikke glemt dig. Prøv at gøre det. Du har noget fart på. Kom op. Eller giv mig den der mobil, og så skyder du den der. Nej. Nej. Indad, hvor? Indad. Wow. Hvor er min telefon? Hvor er min telefon? Jeg vil have min telefon. Så skal du give mig min. Men jeg vil filme. Nej, ja, det er godt. Filme mig med min. Ja, du filmer